tur. Okay, nu har vi lige passeret første checkpoint, og det er vildt hyggeligt, der er så mange ude og sådan hæppe og spille musik og bare kigge på at gå. Nu er vi ved andet checkpoint, og vi har fået sådan en kakaomælk og en belgisk vaffel, og det er vildt lækkert. Okay, lige før der var vi ved tredje checkpoint, og vi fik sådan en tærte med noget ris i-agtigt. Men vi har det lidt hårdt nu. Okay, så nu er vi ved det fjerde checkpoint, og vi har fået brød og en kop suppe. Okay, så nu er vi lige gået forbi checkpoint 5. Og det har regnet sådan, lige siden vi forlod checkpoint 4. Det er rimelig voldsomt, så vi gennemblødte begge to. Men vi fik noget cola og noget banan og kage. Okay, vi har lige passeret halvvejs, og det er helt fantastisk. Bare forfærdeligt at tænke på, at vi stadig mangler at gøre det en gang til. Okay, vi har det 6. checkpoint, og det er inden for sådan en stor hal. Så det har faktisk været vildt rart lige at have varmen lidt, og ikke være ude i regnvejret. Okay, nu har vi lige været ved 6. checkpoint, og jeg fik en vaffel, og et stykke æble og et stykke æg. Det var lækkert. Okay, nu har vi været ved det 8. stop, og vi fik en belgisk vaffel. Yes. Det er ved at blive rimelig hårdt lige nu. Okay, nu har vi været ved de 2 næste stop. Vi er lidt fundet ud af, hvilket nummer det er. Men de 2 næste, vi fik noget myslibar, kiks og slik. Så det er vildt lækkert. Ved det første stop, som jeg ikke lige så, der havde jeg det virkelig skidt. Men nu har jeg fået det bedre. Så vi er så klar til at fortsætte. Okay, vi har lige været ved det 11. checkpoint. Og der fik vi et glas cola hver. Og vi er lidt presset stadig. Okay, ved checkpoint 12, der fik vi appelsinbrød, og der var også lige ved Helene, for de tog lapals. Okay, nu har vi været ved det sidste checkpoint og noget limonade. Men næste gang vi kommer til noget, så det er målstregen. Vi glæder os. Thank you. Thank you.